Jeg skal vise jer et korttrick, som faktisk er meget godt, fordi der ikke rigtig er noget snyd med i det. Du kan lige starte med at løbe ud i køkkenet og hente en dommerregner. Okay, nu skal du tænke på en af de her kort. Det er lige meget hvad for et. Når du har gjort det, så ganger du med 2. Og bagefter, så plusser du med 5. Okay, når du har gjort det, så ganger du med 50. Når du har gjort det, så skal du, hvis du har haft fødselsdag i år, hvis du har fødselsdag i år, så skal du plus med 1760. Hvis du ikke har haft fødselsdag i år, så skal du kun plus med 1759. Når du har gjort det, så skulle du meget gerne have 4 numre. Okay, nu skal du minus det årstal, du har været født i. Efter du har gjort det, så skulle du meget gerne have 3 tal. Det første tal, det var det kort, du valgte. Og de 2 andre tal, det er, hvor gammel du er. Det er et rigtig godt korttrick. Og håber, I kan finde ud af det. Du skal bare gøre, og så virker det. Så ja, det var det. Farvel.